Mit navn er Esben, og jeg er 17 år, og jeg står i lære på Hosta som værktøjsmager. Lad os gå rundt og se, hvad vi laver her på fabrikken, og hvad jeg foretager mig. Jamen, som en del af værktøjsmageruddannelsen, så skal man jo også samle værktøjer, og det er eksempelvis det, vi gør her. Det kan jo godt ske, at det her det bare ligner et dumt stykke jern, men hvis sådan en som os lærlinge, vi ikke er her, og medarbejdere, vi ikke er her, så vil det her jo bare blive sendt til Kina, og så vil den danske økonomi og så videre jo ikke tjene noget på det. Så det er jo derfor, vi har brug for lærlinge og gode medarbejdere ude i metalfaget. Som man kan se, så er jeg jo med hele vejen, helt inden fra starten af, hvor vi tegner og opfinder det. I det her program, der programmerer man også CNC-maskinerne. Man kan også programmere maskinerne derude på, men når det er sådan mere avanceret, så bliver det lavet herpå, og det er også en nødvendig del i processen. Så skal det jo herude og laves, hvor jeg også selv står og laver det, og bagefter samler det. Så hele processen, den er jeg sådan set med i. Som vi kan se her, så nogle af de ting, vi laver, dem bliver der bestilt over tusindvis af. Og der vil det jo kræve rigtig meget tid, hvis vi skulle sætte en hel mand til at stå og køre det her hele tiden. Så der har vi sådan en fed robot, der står og kører dem. I det her tilfælde, der vil jeg opstille maskinen og gøre maskinen klar til at køre og sætte robotten til at køre. Nej, på en fredag, der sidder jeg heller ikke og keder mig ikke at kan lave noget, fordi jeg er på SU. Jeg er jo på elevløn, som er meget højere end SU, så jeg kan tage i byen. Her kunne ting, som jeg eksempelvis skulle lave, det kunne være gribeværktøjer eller fikstur til den her store robot, som der står og kører her. Når jeg er færdigudlært værktøjsmager, så kommer jeg jo heller ikke til at sidde på en SU-gæld. Og så kommer jeg heller ikke til at sidde på at mangle job. Der er mangel på værktøjsmager, og også inden for branchen metal. Så der er gode muligheder for job og god løn. Jamen, nu skal vi ned og se på et værktøj, når det står og kører i sin produktion. Det her værktøj, det kører per automatik, så her skal man ikke stå selv og putte tingene ind i værktøjet. Det er også en rigtig fed ting at komme ud og se de ting, man har lavet, de kører. Det er jo også lidt en spænding i det, om det man laver, det rent faktisk dur. Jamen, i dag der er vi så heldige, at vi har en teknologi, som gør, at laserskærerne, de simpelthen laserskærer de plader ud, smederne de skal bruge i dag, så de ikke står og saver og filer og laver alt det hårde arbejde. Som eksempelvis så skal man også svejse tusindvis af emner, som der skal rundt til hele verden. Der er det smeden, der laver fiksturet, og så er det robotten, der udfører arbejdet. Som værktøjsmager, der kan jeg egentlig både søge en stilling som industritekniker og værktøjsmager. Så der bliver jeg egentlig sådan set kun klogere ved at tage den. I dag er smedeuddannelsen ikke kun, hvor du står nede i et sort værksted og står og svejser. I dag er det også meget per automatik, hvor det er meget udstyret, en smed skal tænke på til robotten. Mine to chefer, de startede som værktøjsmager og industritekniker, og nu sidder de jo og styrer en så moderne fabrik og tjener bare kassen.